FBI, open up! Hvad fuck er der sket? Jeg tror, jeg blev slået ned. Kan du huske hvem? Jeg tror, jeg blev slået ned af en dværg med brunt hår. Ja, jeg ved, hvem det er. Det var ham. Fuck dig. Wow! Hvad er det dog for noget fræk noget, de laver? Jeg må vist selv at dræbe mig selv. What the fuck, det er en død krop? Har I fucking dræbt ham, eller hvad? Okay.